Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og så kan vi lige. Sådan der. Så vi lige få lidt mere med på egen film. Så får vi min sneglefisk Marianne med igen. Min film. Og så gemmer hun så lige. Så kommer Black Molly, Charlotte og Louis. Sådan der. Så får vi lige lidt mere med på egen film. Sådan der.